Hej, Grosen Fris fra Online Partners og velkommen til vores sivbrevkasse, som den her gang er for december 2013. Vi har som sædvanligt udvalgt det bedste blandt de indsendte spørgsmål, og vinderen får ikke kun sit spørgsmål besvaret her i videoen. Vinderen får også tilsendt sådan en Online Partners kop. Vinderen i denne her måned, det er Jens Gammelmark, og Jens Gammelmark han spørger. På vores hjemmeside har vi en masse tilknyttet PDF-dokumenter om de maskiner, vi forhandler. Og med samme indhold, som vi har på selve hjemmesiden, kan det skade os i forhold til Google. Det korte svar på det spørgsmål, det er ja. Især hvis man ikke har sørget for at blokere imod, at de her PDF-dokumenter med dobbeltindhold kan indekseres af Google. Og nu er det jo sådan, at det ikke øh, nødvendigvis kun er i PDF-dokumenter, man kan have sådan noget dobbeltindhold liggende. Det kan man også eksempelvis i tekstbehandlingsdokumenter eller i regneark. Så øh, man skal være opmærksom på, hvad det er for nogle former for dokumenter, man har liggende, og om der kan gemme sig at dobbeltindhold i det, og så forebygge, at det bliver indekseret. Lige inden jeg viser, hvordan man kan blokere imod, at PDF-dokumenter eller andre dokumenter de bliver indekseret af Google, øh, så vil jeg lige prøve at, at vise et eksempel, som vi ofte støder på hvor vi faktisk ser, at virksomheder og organisationer gemmer utrolig meget godt indhold i deres PDF-dokumenter. Der ligger masser af guld dernede, der kunne skaffe mere organisk trafik. Og det ligger desværre gemt i PDF'erne, i stedet for at ligge op på selve siderne. Lad os prøve at tage et eksempel, ligesom for det vi så før, hvor det var at forhandle maskiner. Det er meget normalt, når man forhandler maskiner eller andre komplicerede tekniske produkter, at man har tilknyttet nogle længere datablade øh, i f.eks. i pdf-format. Og her kan vi så se en virksomhed med en website, hvor man simpelthen har altså forside. Ups. Beklager. Man har kategorier. Så har man de forskellige produkter. Her har jeg skrevet M1, M2, M3 for de tre typer maskiner, der er her. Maskine 1, 2 og 3. Og her kan vi så se, at jeg har så lavet det sådan, at hver af dem har et øh, pdf-dokument tilknyttet. Og det man så ofte ser, det er, at øh, man på hjemmesiden siger, at det skal bare være en, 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 en let oversigt over den her maskine, så man tager for eksempel kun det, der står lige her, og viser ind på selve siden herop. Mens alt det, der står hernede, det kan jo godt være flere sider, det har man ikke med op på siden. Og hvis du tager en HTML-side, traditionel side, og sammenligner med et PDF-dokument, og tager alle andre forhold lige, jamen så vil en HTML-side altid tæve et PDF-dokument, når vi snakker placeringer i Google. Derudover så er det også mit helt klare indtryk, at hvis man støder på et søgeresultat, som er et PDF-dokument, så er der ikke nær så mange, som har lyst til at klikke på den, i forhold til at klikke på et almindeligt søgeresultat, altså ind til en almindelig HTML-side. Hvordan sørger man så for at få det her guld, det her gode indhold, der ligger hernede i den her pdf, op på ens sider, og så efterfølgende få blokeret, at de her pdf-dokumenter bliver indekseret. Og der skal man jo også tage højde for, at det kan jo godt være, at man har 50 maskiner, eksempelvis som man forhandler her, og til hver har et pdf-dokument. Man får ikke bare lige flyttet 50 pdf-dokumenters indhold op på sine almindelige html-sider fra den ene dag til den anden. Det kan jo godt være noget, der tager en rum tid. Så det, man skal sørge for, det er, at man siger, okay, lad os sige, at i dag, der flytter jeg så de to PDF-dokumenter, men jeg har ikke tid til at flytte den tredje her. Jamen, så gør jeg jo så det, at jeg siger, at det indhold, der er her, det får jeg altså flyttet op på den her side, så det kommer med. Og tilsvarende det indhold, der er hernede, som ikke ligger op på siden, det får jeg også med lagt heroppe på. Det skal selvfølgelig stadig være sådan, at man kan klikke på et link, og så åbne pdf-dokumentet. Nogle foretrækker at læse pdf i forhold til en almindelig side, og det kan også være, at folk de foretrækker at åbne pdf'en, for ofte er det sådan, at hvis man printer pdf'en ud, så får man en langt bedre printkvalitet, end hvis man printer direkte fra en HTML-side. Øhm, men det vi så skal have styr på nu, det er, at de her to pdf'er, de skal jo nu blokeres imod og blive indekseret af Google, mens den her fortsat skal kunne indekseres af Google, indtil vi senere hen får flyttet indholdet fra pdf'en op, på selve siden. Og øh, det vil jeg vise her om på den anden side. Langt de fleste PDF'er, de ligger jo på en webserver som PDF dokumenter og ender med .pdf. Og sådan nogle dokumenter, der kan man jo altså ikke gå ind i sidens header og eksempelvis sætte øh, meta robots til at være øh, noindex, og man kan heller ikke sætte canonical tag ind. Så man kan ikke på den måde forbygge, de bliver indekseret. Den eneste måde, man typisk har at forebygge, at de bliver indekseret, det er ved at, i sin robots.txt-fil, og der er lavet et filter, hvor man siger, at den mappe, hvor PDF-dokumenterne de så ligger i, jamen der skal Google ikke gå ned og, og kigge i. Og her har jeg så skrevet disallow-pdf- Lad os antage, at man har en mappe på sin webserver, der hedder PDF, og dernede ligger samtlige PDF'er, og så kan man forebygge, at de bliver indekseret på den her måde. Men lad os nu antage, at vi er i situationen fra før, hvor vi har en virksomhed med mange PDF'er og de skal løbende flyttes fra øh, hvad hedder det Indholdet skal løbende flyttes fra PDF'erne op på siderne. Og lad os så antage at det er sådan at øh, på nuværende tidspunkt der ligger de PDF'er man har i en mappe der hedder PDF. Og de kan indtil videre indekseres. Så skal man jo ikke sætte det så lavt til den. Så skal man i stedet for lave en ny mappe. Det kunne være at man kalder den PDF2. Og så skal man i stedet for at sige, at det er den, man disalaverer, man bliver ved med at lade den første PDF-mappe med de dokumenter, der ligger der i, være tilgængelig for Googlebot, mens at alle dem, man senere flytter fra PDF over til PDF2, jamen så når de bliver flyttet derover, så skal de ikke indekseres længere. Og der kan man jo så løbende flytte PDF-indhold fra maskine 1, maskine 2, og så lægge op på HTML-siden, og så, når man har gjort det, jamen så flytter man de PDF-dokumenter, man før havde liggende i PDF-marken, og over i PDF 2 marken Og øhm, så forbygger man jo så efterfølgende, at de bliver indekseret, og Google finder ud af, at de gamle PDF'er er væk, så skal jeg lade være med at linke til dem. Og øh, så kan man løbende flytte sin indhold på den måde. Og så skal man selvfølgelig huske, inde på de sider, jeg viste før, produktsiden for maskine 1 og maskine 2, at der skal man tilpasse sit link til sit PDF-dokument, hvis man flytter selve PDF-dokumentet fra den ene mappe til den anden. En sidste ting, jeg vil nævne, det er, at der findes webservere, som er i stand til at levere pdf'er, lydfiler, billeder, video, alverdens former for dokumenter og lyd og video, som ikke ender med f.eks. .mp3 for mp3-filer og .pdf for pdf-filer osv., .jpg for, for, for billeder. Det kan være, at de alle sammen ender på et eller andet med, så står der .aspx. Og selvom det hedder .aspx, så er webserveren i stand til at levere det pågældende indhold ud, selvom at extension på siden er sådan her. Og den måde en, en browser eller Googlebot så finder ud af, jamen hov, hvad er søren er det her indhold? Det er ved, at man går ind og kigger på, hvad for en MIME-type hvad for en mime -type har det pågældende øhm, hvad hedder det, øh, har den pågældende side, øh, eller det pågældende indhold. Og derinde kan så være, der står, om det er tekst eller HTML. Det kan være, derinde der står, at det er en mp 3 lydfil eller at det er en video, eller at det er et billede. Og i den situation er det jo langt, langt vanskeligere at forebygge, at øh, for eksempel PDF'er, kan blive indekseret, hvis det er sådan, at alt hedder noget med .aspx, for så har man typisk ikke denne her øh, mappestruktur at gå efter. Så der skal man øh, prøve at se på, hvad pokker man kan gøre der, og det er altså forskelligt fra, fra fra gang til gang. Men det skal man lige holde øje med, at man ikke så siger, øh, nå, okay, jeg skal forebygge, de her pdf'er øh, bliver indekseret. Så jeg siger lige, at de er punktum Stjerne.aspx, for så er det altså ikke kun pdf'erne, man forebygger bliver indekseret, så er det hele websitet, man lukker ned, for typisk så vil det være sådan, at alle siderne ender på .aspx. Og så meget skal vi jo heller ikke blokere imod at øh, blive indekseret af Google. Så øh, tillykke til Jens Gammelmark. Øh, jeg håber, du fik skørende svar på dit øh, SEO-spørgsmål, og der er selvfølgelig en uh, Online Partnerskab på vej til dig. Hvis du godt kunne tænke dig at deltage i konkurrencen om både sådan Online Partnerskab og få et SEO-spørgsmål besvaret, så vil der være et link ind til vores SEO-brevkasse i bunden af den her video. Og den finder du også på www.onlinepartners.dk-blog. Derinde er der tydeligt anvist, hvor du kan stille spørgsmål til vores SEO-brevkasse. Og så håber vi selvfølgelig, at vi får et godt SEO-spørgsmål fra dig. Tak fordi du så med.